Okay, hvad er det, du hedder? Jeg hedder Aron, og jeg er 27 år og er opstillet som folketingskandidat for Kristendemokraterne i Nordsjælland. Hvordan har dit parti tænkt sig at lede Danmark ud af krisen? Vi har tænkt os, at vi vil pege på en neutral moms- og lønreduktion. Problemet i dag er, at vi i Danmark har langt højere lønninger, end hvad der er i vores nabolande. Og det giver ulige konkurrencevilkår for danske virksomheder. Derfor så vil vi gerne, at lønningerne de bliver sænket. Til gengæld så vil vi også gerne sænke momsen, så varerne bliver tilsvarende billigere, fordi der skal ikke skabes utryghed, fordi man lige pludselig får mindre at leve for, end hvad man har bundet sig op på. Hvilke temaer gør I så til valg på i Kristendemokraterne? Vores hovedtema i valgkampen er pengene eller livet. Vi har ikke brug for at få mere, vi har brug for at få det bedre. Derfor så har vi stillet 3 ultimatumer i forhold til at pege på Lars Løkke som statsminister. Det ene ultimatum, det er, at vi vil ikke have, at der skal være nogle områder i Danmark, der er utrygge at leve i. Derfor så siger vi, at der skal være maksimalt 30 minutter til et sygehus med akutfunktioner og skadestue, uanset hvor i Danmark man bor. Det betyder blandt andet, at vi også vil have bevaret akutfunktionerne på Helsingør sygehus. Det andet, vi går til valg på, det er, at vi vil indføre en familielivskonto. Det betyder, at man skal have mulighed for i perioder af ens liv, hvor der er behov for at prioritere familien højere, og kunne trække sig helt eller delvist ud af arbejdsmarkedet, og i stedet trække på sin private pensionsopsparing, for til gengæld at gå lidt senere ud af arbejdsmarkedet, når man bliver gammel. Den tredje ting, vi går til valg på, det er, at vi vil også have, at man skal have det godt andre steder i verden. Derfor så vil vi hæve vores ulandsbistand til 1% af BNP. Hvad synes du så om, at der skal være bompenge til de store byer i Danmark? Altså jeg kan godt se, at der er et problem i forhold til trængsel i nogle byer i Danmark. Det kan løses på flere forskellige måder, og om det lige præcis er bompenge, der er den rigtige løsning, det har jeg ikke forholdt mig til. Men jeg synes, at der er flere forskellige muligheder. Blandt andet kan man også begrænse gennem miljøzoner, hvilke biler, der har lov til at køre ind i byerne. Men under alle omstændigheder, så mener jeg, at hvis der skal indføres bompenge, at der så skal være opbakning i lokalsamfundet til det. Det vil sige, at der skal en folkeafstemning til i det område, hvor det bliver indført. Okay, hvad mener I om, at Danmarks biler skal ændres til elbiler? Det er vi for. Okay, og I går meget ind for klima? Ja, det gør vi. Vi ønsker at få en hurtigst mulig overgang til vedvarende energi. Og det er der flere årsager til. Men det primære, det er, at vi ønsker at værne om den natur, som vi er sat i. Fordi vi skal efterlade lige så gode muligheder til den næste generation, som vi selv har fået. Derfor så ønsker vi en udfasning af olie og kul i Danmark, både på transportområdet, men også på elområdet. Vi foreslår så som kristendemokrater, at vi indfører såkaldte feed-in-tariffer, det vil sige garanterede afregningspriser på strøm, der kommer fra vedvarende energi. Det betyder blandt andet, at hvis det er sådan, man ønsker at investere i et solkraftanlæg, så ved man, når man går ud og køber det, at inden for 5-10 år, der kan man have tjent de penge ind igen på den strøm, som man har solgt til elnettet. Finansieringen til de her garanterede afregningspriser, den kommer så ikke fra staten af. Den kommer fra elpriserne. Det vil sige, at det bliver delvist elforbrugerne, der kommer til at betale gennem højere elpriser, og det bliver delvist de forurenende strømproducenter, der kommer til at betale gennem, at de ikke kan afsætte deres strøm lige så dyrt. Og så til sidst vil jeg godt have lov at spørge dig om, hvorfor skal man stemme på dig eller dit parti? Det skal man, fordi vi går til valg på, at vi skal have det bedre i Danmark. Ikke på, at vi skal have mere. Tak for interviewet.